inde i skoven. Den mest farefulde skov, det er nok denne her. Hornbæk Lille Skov hedder den. Den er meget mindre end den på stranden. Men det siges, at der bor en pygmæ herinde, som er ret vild i skralden. Men kun nogen, der har hørt ham. Der er aldrig nogen, der har set ham. Og nu vil jeg tage ind og finde ham. Den vej.